svenske vikinger, de kunne ikke sejle til Island, fordi de var ikke så dygtige at sejle. Og vi har fundet et gammelt digt på svensk, som begynder sådan: Hvem kan sejle foruden vind? Derfor tror vi, det er sandheden. Men det var en masse af folk, som flyttede fra Norge. I den tid var det krig i Norge. Kong Harald, han ville bare være én kong i Norge og smid de andre væk. Smid væk, ja. Og så flyttede alle kongefamilierne til Island, og derfor er jeg prins fra Norge. Ja. Men det var så svært at sejle over havet, og bare de dygtigste, de kunne sejle. Og de brugede fugle, de brugede ravnen til at hjælpe. Når man ikke kunne finde land, så tog man en ravn og gav frihed. Og så måtte man ro hurtigt efter ravnen. Ja, det var flot, det var et GPS-system. Ja. Og vi har mange sanger om ravnen. Rummis var vi glötta kjá, aldrei vetar nóttur á. Verður margt að meini, fyrr en baður í fagur hann, freði með við dregur hann, undan stórum steini. Sálaður á síðu lá, sauður feitur í garði hjá, fyrrum brár á velli. Nafnar komi hér, við oss búin krás á göldu svelli. Lær en sang. Først synger jeg på den gamle vikingasprog, så vi taler stadig, men de har glemt. Ja. Det hedder gammeldansk. Men i dag så kalder vi det islandsk. Men det er i virkeligheden gammeldansk. Eller når vi får folk fra Norge, så er det gammelnorsk. Ja, det var det næsten det samme. Ja, så drikker vi gerne gammeldansk også. Ja. Ja. Men den sang synger jeg først. Og så skal jeg synge på nydansk, og de må prøve. Krummi tókar úti, kallar nafna sinn. Keppan höfðar úti, hrygg og gæðustinn. Komdu nú og kroppaðu með mig, krummi nafni minn. Komdu nú og kroppaðu með mig, krummi nafni minn. Og alle sammen. La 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 la, yeah yeah, la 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 la. La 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 la, yeah yeah, la synger vi dansk. La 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 la, yeah yeah yeah. La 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 la. Det er ikke så nemt. Ja. Det var svært. Men måske vil de høre en romantisk sang, som er ikke så gammel som din anden. Det er en sang, som jeg synger gerne, og den hedder Rosen. Meget hyggelig sang, som handler ikke om blomster, den handler om kvinder. Undir háu hamrabelti höfðu tróðið lítil rós. Grái lífsins vængja viti, vorsið síð og sólarljós. Ég helðist inn í húsið alla, hjartast látin rósinni mín. Kristallstærir daggardropar drjúpa mig á blöðin þín. Æsku minna leiðir lágu lengi vel þennan stað. Grúpanir kyssa blómi, hversu dýrlegt fannst mér það. Finna hjá þér ástofnuna, yndislega rósin mín. Eitt það sem aldrei gleymst, aldrei það minning þín. Finna
Mina hjá þér ást og muna, yndislega rósin mín. Eitt það sem aldrei gleymist, aldrei það minning þín. Og så siger jeg kommer vel snart igen. Skal jeg filme, eller er det for mærkeligt? Det er for mærkeligt, synes jeg. Det er en fantastisk hus. Du går bare ind i bordet, det går fint. De to hele af sig selv. Nej, nu skal jeg... Og han har pisset. Hvem er det, der er Askue? Det er ham, der har sådan en strip. Han er meget. Er det ham, der går forrest? Nej, han er bagerst. Den mest Hvor du vil venstre. gerne ind. Skal jeg komme hjem? Ja. Så det er alt det der sne, der smelter is på Grønland, det kommer ned til os i stedet. Man ved ikke, hvordan det Cirka Island. Altså den her. skal jeg bare stille den på det andre bord. Ja, det er bare det. Kan du ikke kende forskel? Den er helt Per, det er den, der har et symmetrisk ansigt i farverne. Ja. Har I svært ved at sige Askue? Altså, fordi i Danmark ruller man det der, så i Guldberg, altså, de William. William også. Ja, det er du rigtig sjovt. Altså, det vil blive til, på dansk vil det blive til Aske. Ja, Altså, det er jo et navn, Aske. Er du så Hvor har vi... Han er en vild bas. Hvor har vi Askue? Er I så sød? Hernede. Er I så sød? De er simpelthen ikke til at stå for, vel? Men du kan godt se, at de... Kan du godt se, at de er sådan lidt større end Sjæltjern, ja? De er simpelthen... De er Større end på helt perfekte. Facebook-billedet. Så, hvor sørger der er gang i det. Hvad skal jeg sige? Har du ikke noget at sige om den nye hund? Det er i morgen. Hvis I skal ud og købe sådan noget... jeg laver mad i morgen. Hvis I vil spise mad og sådan noget. Vil du meget gerne prøve det der viking eller noget nede på hotellet, hvis der er Okay. Er det således menu? Det vil håbe, som om det er altså... Det er jo lige morgen. Ja, okay. Så det er ligesom det, jeg sat næsten op. Ja. Nu øver han akkorder. Jeg tror gerne, han ville. Ja, jeg skal lige høre i ejeren i aften. Se, hvor... Så er nu i gang. Så dufter det dejligt. God med det. Det er vist ballade, det er det, jeg tror er. Nej, det er ballade. Det er for dyrt huset til det. Det hedder ballade, når man...
Ja. Han har plejer at være meget dygtig. Han er glad for mad. Men han gør det med mig, hvis en havgrød, den er varm, spiser ud i kanten. Ude i kanten, ja, det er rigtigt. Ja. Som barn, så kom jeg i gang op til en veninde, der havde passet sin brors store rottweilerhund. Ja, fordi det er jo nogle gange, så kaster de op, Ja. så snart de kommer ind i bilen. Men det, Nej, det Vi skal også køre 3 timer om sommeren nogle gange. er oppe i os. Jeg fylder den. Først nu han optaget det filter. hvad siger de til ham? Lugter. Hey! Hey, værsgo! Hey! Vi siger den på. Hej. Kom her. Vi er lige midt i det her råd og filmer dig. Jeg er midt i det her. Ja, det. Den der var trådt knurrer af ham. Til køkkenet. Ja, men det er helt mærkeligt. Han gør højt. Den lille valg. Den siger, kom ned og leg. Den siger, kom ned og leg. Det er ikke så godt optaget det her, vil jeg sige. Bunny! Hej! Hehehe